Vi har nu besluttet os for at lave The Cinnamon Challenge. Eller kaneludfordringen. Ja. Det er bare mere kedeligt. Og hvis du ikke ved, hvad det er, at man tager en spiseske med kanel, og så skal man... Gæt hvad? så skal man spise det uden noget vand. Og vi har begge to en hel teske hver. Altså, den er ikke så stor, men... Det er fordi, der ikke er så meget kanel tilbage i skålen. Og vi har vand. I tilfælde af, at vi dør. Ja. Og vi har en lille håndstøvsuger. Yes. I tilfælde af, at det går galt. Okay. Godt. Og vi har kun sort tøj på, og det skal nok blive set der. Er du klar? Okay. Vi tager den. 1. Oh my god. Nej, jeg vil Okay. Okay. 1. Nej, jeg vil ikke. Vi gør det på 3, okay? Og hvis du ikke gør det... så slår hun mig. Okay. 3, 2, 1. Det var så det. Det var sværere, end vi troede. Ja, det var virkelig ikke rart. Jeg havde bare troet, det var sådan meget tørt, men det sidder fast i halsen, og Ja. det brænder, og det... Au. Lad være med at gøre det selv. Lad være med at gøre det derhjemme. Det er vores eneste råd, vi har til dig. Det er virkelig ikke rart. Men jeg synes, I skal like vores video, fordi nu har jeg fået kanel ud på mine næsten nye bukser. Ja, og Så, vi har fået ekstremt ondt i halsen. Så Like den for vores skyld, så bliver vi rigtig glade. Yes, og hvis I liker den, så Bliver vi rigtig glade. bliver vi glade. It makes our day. Ja. Så kommenter, hvad du synes om videoen, hvis du har lyst selvfølgelig. Og hvis du har nogen idéer til, at jeg skal lave en anden challenge, Så kommenter. og abonner på vores kanal, hvis du vil mere. Ja. Så, tak fordi du så med. Hej. Hej.